Jamen det startede nok ved, min mor lavede keramik. Så flyttede jeg selv til Chicago, hvor mine forældre bor, og så startede jeg lidt selv med at lave noget keramik og syntes, at det var helt vildt fedt, og så blev jeg bare lidt ved med det. Det gør jo, at jeg har et andet frirum end de ting, man skal lave. Frirum, hvor du ikke behøver at skal tænke en hel masse, og du bare kan sidde der og få ting ud gennem dine hænder. Først så tegner jeg nogle tegninger af, hvad jeg gerne vil lave. Du skal ligesom have alle luftboblerne ud af leren, og du hjælper leren med at komme partiklerne derind og komme i den rigtige retning. Jamen, så sidder man med den drejeskive og formgiver. Og så skal det brændes første gang en forglødning, hvorefter du så kan glasere det, og det skal brændes igen ved en højere temperatur. Og så er du færdig.